så bliver der altså indført et nyt syv dæk fra A til B og så tilbage igen. Nu er der to flyttet, nu er der tre. Er man kørt det? Ja. Ja, siger han bare. Jeg synes også, det ser godt. Nå, han er henne ved B. Nu flytter han tilbage til A igen. Ja. Han har brugt 38 sekunder. Ja. Så han er på vej, han er på vej. Det er jo det. Han giver bare gas. Gas. Skønt, synes du ikke ser godt ud? Jo. Hun giver den da virkelig gas der. Ja, det må man da sige. Men bare vent, det bliver også hårdt for hende. Jamen, det bliver hårdt. Det er hårdt, selvom man synes måske ikke lige, at det virker som ret meget lige at flytte syv dæk, men det er ikke bare sådan lige. Nej, det er det faktisk ikke. Og så det der, det skal også stables sådan rimelig fint for, at det ligger, Altså så det ikke vælter. Og så lige de der par meter, den er ved at vælte. Ja. Ja, nu er hun på vej med det sidste dæk hen til B, og så skal hun have den tilbage igen. Anne, det kører for dig. 3, 2, 1, sæt i gang. Det kan man også. Okay. Færdig. Ej, ja, der er og jeg er i hvert fald langt fra tilfreds endnu. Skønt, har du set det? Jeg har set, ja, det ser noget svært ud. Rigtig svært, man får det bare ikke så lige af. Men det kan komme af, og det skal vi så hilse sige, at det kan altså godt. Nå, lad os nu se, det kører for Søren nu. Jeg går sådan lige og småtjekker, om han er okay. Ja. Ja, det er... undskyld. Det er undskyld af helvede til. Jeg går til fitness. Hvad med det? Lommen fuld. Ja. Jeg tror... Hvad siger chefen? Startede altså lige med første kast og kaste luftfilteret i, som er en af de svære ting at få i. Det er det nemlig, ja. Og ja. Det må man bøje, og der var en pære, en H4 pære endda. Og spændevøjet røg ved siden af. Og lidt oliefilter, der røg i her. Hold da kæft. Og der er altså gået 15-17 sekunder. Ja. Og der er lige tændrør, og så er der en vinduesvisker på vej hen mod spanden. Oi. Kan du godt finde på at glemme noget der? Overhovedet ikke. Jeg har aldrig glemt noget i hele mit liv. Okay. Ja. Det var tæt på, der var kommet stinkklap i. Meget, meget tæt på, ja. Vi ser lige her de sidste sekunder. Jo, så fik han... Han har én ting tilbage. 15 sekunder. Hvor meget? 15 tilbage? 15, ja. Og hvis han nu kunne få den i, så kunne han jo klare den. Ja! Den der. 249. Så skal de vist lige... Ja. Nej, det kan jeg. Og ikke tryk på nogle knap. Sådan der, og så er Sabrina færdig. Go! Så
4. Jeg ved ikke, Freddy, det kunne være, du skulle komme her og kigge med, hvordan man gør, så du ved til næste gang, når du holder sig. Sådan. 1:34. Au. Shit, mand. Og sådan der. Hvad blev tiden? 2:17. 2:17. Hold an der. Det er så fedt, det er. Jeg stod lige i mangel i en bil, men min gamle den er gået i stykker, så det er så godt. Det er jo helt kanon, og det er jo en okay video, hvor altså, du har været rundt og set, at der var lidt rustbiller her. Altså, ja, men den er fin til mig, absolut. Det kan i hvert fald køre, og den er tip-top. Jeg vil også sige tak til min meddyster her. Det var hård konkurrence. Det var det jo alligevel, ja. Og vi vil også sige tak til alle kommentanter derovre, fordi I gad jer med, og der er en masse tid ud, jeg skal ikke regne med i morgen. Vi håber, I har Ja, det har meget.